Jeg hedder Laura, og jeg er designer og arbejder også som billedkunstner. Jeg havde lyst til at lave noget om Den Lille Havfru, og så tænker jeg, ja, så passer det perfekt til H.C. Andersen Festivalen. Så jeg lavede rent faktisk en fysisk fiskekrog og fiskede ned i bogen og bare sidder og venter. Altså nogle gange så skal man vente længe, og pludselig så kommer der en hummer, mega hummer op af bogen. Andre gange er det en helt stime af sild. Eller, jeg arbejder i kasserede bøger med udgangspunkt i ståltrådens linje, og så bruger jeg bogsider til at fylde farvefladerne ud med. Bøger de skal, bliver brændt, når de er udtjente. Hvis de mangler en side, så skal de smides ud. Så vil jeg give visse bøger nyt liv. Det der levende materiale, ståltråd, det er ligesom om, at det nogle gange næsten tegner selv. Altså så sidder jeg og bukker, og så kommer der forskellige fisk ud. Altså det man kan inde, inde i Havfruens Have, det er, at man kan tage sig en lille pause. Og komme ind og slå sig ned og sidde og kigge lidt ud på byen. Fordi alle figurerne hænger i fiskeliner, og hvis der er lidt vind i lokalet, skulle de gerne sådan snore lidt rundt. Så enkelt enkelt og sådan lidt levende, meget levende udtryk. Håber jeg på. Det må vi se, hvad folk de siger. Kom ind og besøg Lagkagehuset, hvis man har lyst til at se et visuelt bud på et eventyr. Vi ses i Havfruens Have under H.C. Andersens Festival.